Det vigtigste, jeg har lært i skolen, det er, at Danny, ham må man ikke komme i seng med. Har du seriøst aldrig haft en kæreste? Jeg er ikke sådan rigtig, nej. Okay. Hæft, mand. Så er vi tilbage i stuen her, hvor vi nu skal i gang med Jan Krabbes kontaktannonce. Du søger en kæreste, og det gør man jo ved at sige noget om sig selv i en kontaktannonce. Og den måde, vi gør det på i aften, det er, at du får simpelthen et minut. Et minut, det har vi snakket om det her. Et minut salgstale, okay. Hvor du bare kigger i kameraet og siger, de her kvaliteter rummer jeg, sådan er jeg. Hvis du sidder derude og synes, at det er noget for dig, så mail okay. Han. Så kan I piger derude, damer og kvinder, I kan maile til Jan. Så er du klar? Så er det nu, du slukker for fjernsynet biten. Så starter salgstalen nu. Ja, der er det. Ja, der er gået 3 sekunder. Skal du sige noget om dig selv. Sig, hvad du hedder. Jeg hedder Jan. Bare se, lad ham selv. Så har du et halvt minut igen. Jeg er sådan en... Jeg har store fødder. Det er ikke sikkert, det er Skynd dig at få noget mere med. Der er 13 sekunder. Så... Sig noget om dig selv. Jeg har en god hørelse. Okay, hvad kan du godt lide? Hvad kan du godt lide? Du er hæs. Jeg kan godt lide. Nej, jeg er ikke hæs. Stop. Ja, der gik 1 minut. Okay. Og det vil jeg så sige, hvis man lige skulle opstille, så må jeg... Du hedder Jan. Det er Jan, med store fødder og god hørelse, og som ikke er hæs, søger en kæreste. Og hvis det er noget for dig, der sidder derude, så skynd dig til tasterne og skriv herind. Og så får vi sat en date op mellem dig og Jan Krabbe. Vi er tilbage om lidt. Jeg er sgu ikke sikker på, at det er til højt. Ej, det skal man lige. Det er sgu lidt mærkeligt. Gik det vist mig, hørte du, Simon? Ja, du.